Jeg kan forstå, at der har været en kæmpe shitstorm omkring en kvinde, der hedder Maj My, som har prøvet at gøre alt, hvad hun kunne for at tage ansvar for sine døtre i forbindelse med et skilt, og, som har stået i en større forlystelsespark i Danmark. For det handler ikke om forlystelsesparken, det handler egentlig ikke om skiltet. For det her skilt, det er der tusindvis af, millioner af, hver eneste dag, som vi kvinder, vi skal se og døjes med, og se på og døjes med hver dag. Det handler om, at det giver ikke mening, at Torben Chris, som er standardkomiker med en kæmpe platform, skal udskamme en kvinde, som rent faktisk bare prøver på at tage ansvar for sine døtre i forhold til de negative påvirkninger, som modebranchen og skønhedsbranchen har sat igennem overvis og overvis og i årtier til kvinder. Det handler om, at hun har fået en shitstorm i forhold til nogle ting, hvor at vi alle sammen udmærket godt ved, at lige meget hvad, så står vi i en situation, hvor at hvis vi kvinder vi prøver på at påtale noget, jamen så får vi at vide, at vi skal lukke røven. Og nu er det bare lige sådan, at jeg er ved at være rigtig træt af det. Jeg er sådan for alvor træt af det. Fordi mig skal ikke udskammes. Fordi at hun godt ved, at hendes datter, som er 8 år gammel eller 9 år gammel, allerede er i en situation, hvor hun er så påvirket af, eller påvirker af de ting, som hun læser og ser på sociale medier. Det er Instagram, det er YouTube, det er modeprogrammer, det er catwalks, det er busreklamer, det er meget større skilte, end det, som hun så i forlystelsesparken. Det, som egentlig stod på det her skide skilt, det var, at hvis man gik ind i den her mystiske grav, eller mysterie hule, så var der en eller anden troldmand, eller et eller andet, som gjorde, at han kunne gøre kvinder til yngre, og smukkere, og tyndere. Og det er den, jamen for helvede nu også. Der er jo ikke nogen kvinder, der skal ønske sig hverken yngre, eller smukkere, eller tyndere, og lige meget hvad, som vi har oplevet, som vi har oplevet igennem årtierne, hvor det også nu bliver værre i forhold til sociale medier, det er netop, at hvis vi ikke tager og arbejder ud for den norm, som skønhedsindustrien og modeindustrien har sat op, jamen, så er vi ikke med. Så er du ikke populær. Så er du ikke in the club. Så er du ikke med i klikken. Fordi normen det er, at du skal være tynd, du skal være smuk. Og hvis man er blevet over 40, så skal man åbenbart også være yngre. Normen er ikke, at det er okay, at du ser ud, som du gør. At du rent faktisk elsker dig selv. At du har det fucking for nice med den, du er. Og du rent faktisk synes, at du bare er super top dollar. Det er normen. Normen det er, at man skal have plastikbryster, eller man skal have lavet numse, fordi at nu er den lige pludselig ikke stor nok. Før der var den sgu ikke for lille, altså der kunne ikke blive lille nok, der kunne ikke blive tynde nok. Så tynde, at modeller fik hjertestop på catwalken, så tynde, som pigerne i dag bliver påvirket af, så tynde, at en mor tager ansvar for et skilt, hvor der står, at hvis du går derind, så kan du blive yngre, og du kan blive tyndere, og du kan blive smukkere. Fordi så tynd skal man ikke være. Og smuk, det er du sgu uanset hvad. Og ung, det er kraftet med, hvad du føler dig. En ting er, jeg er træt af, hvordan det normative det er blevet i forhold til, hvad skønheden er. Og jeg selv har arbejdet imod size-zero-begrebet. Jeg har arbejdet med curvy fashion i mange år. En anden ting er, at vi bliver sgu nødt til at tage ansvar. Og når jeg som kvinde står op, ikke kun for mig selv, men også for mine børn og for yngre kvinder. Og fortæller dem, at hey, du er sgu nice, som du er. Du er lækker, som du er. Og du skal ikke lade dig påvirke. Jamen, så skal vi ikke udskammes. Så skal vi fandme blive sat op og lyttet på. For vi har været der. Moren, hun var der. Derfor så bryder hun sig ikke om det skete. Hun har levet i forhold til at de her påvirkninger i hele hendes liv. Hvad bilder jeg ind og udskamme hende for at tage ansvar for sit barn? Det var simpelthen stop. Og det er det, der stod på det skilt. Ingen skid om Lego. Ingen skid om My. Eller mig. Det handler om vores børn. Det handler om vores unge kvinder. Og det handler om deres selvværd. Og så handler det om, at der er en modebranche og en skønhedsindustri, der efterhånden skal til at lytte på de her kvinder. Så vi rent faktisk kan øge deres selvværd. Inspirere dem og motivere dem. Det nytter ikke noget. Vi skal ikke
udskamme kvinder. Vi skal styrke kvinder, lige så vel som vi skal styrke mænd. Lige så vel som vi skal styrke vores børn. Og derfor tager mig ansvar. Derfor tager vi ansvar for vores børn. Det er okay. Det er derfor, vi er mødre. Og det er derfor, vi er stærke kvinder. Det var det, der stod på det skilt. Ha' en god weekend.